Mange unge vælger ikke at stemme til kommunalvalget. Kun 46% i gruppen 18-30 år stemte ved sidste kommunalvalg, og det er der en god grund til. Axel Jørgensen fra Askov Højskole synes også, det er svært at træffe et valg. Jeg føler ikke, jeg har fået nok information om kommunalpolitik, i hvert fald til at kunne træffe et valg. Så jeg vil sagtens se, at kommunalpolitikerne kunne bruge sociale medier eller Instagram eller lignende til at få fat i de unge stemmer på. Det tror jeg godt, de kunne. Annie Grimm, spidskandidat for Dansk Folkeparti i Vejen Kommune, synes ikke, det er nødvendigt at mødekomme de unge via sociale medier. Vi gør i det hele taget noget for at fange førstegangsvælgerne op. Og der har vi som kommune udsendt denne her folder til alle førstegangsvælgerne, som vi har forsøgt at gøre lidt let læselig, sådan lidt mere interessant, lidt anderledes end bare en A4-side. Og det håber vi da, at vi ved at byde velkommen til førstegangsvælgerne måske kan få dem til, at de så gør det til en vane at stemme. Men modarbejder man så ikke de unge, fordi det er deres måde at kommunikere på, det er Facebook, Instagram og Twitter, hvis man så ikke kan imødekomme dem på den måde? Det kunne du måske sige. Altså, jeg skriver en del, og så er der andre af mine partifæller, som er på Facebook og Twitter osv. Og de unge kan jo så også den anden vej rundt undersøge, hvad står de egentlig for i Dansk Folkeparti. Der kan man jo så gå på nettet og læse alt, hvad man overhovedet har lyst til at komme i nærheden af. Kender du mange af unge, som er afklaret omkring deres situation ved kommunalvalget og har tænkt sig at stemme? Nogle af dine venner? Jeg kender et par stykker, men det er ikke mere end 8 mennesker. Så det er en generel tendens blandt dine venner også, at der ikke er mange, som ved, hvad de skal stemme på, eller måske slet ikke har tænkt sig at stemme? Ja, det er det. Christian Elmelund Præstekjær er forsker inden for kommunalpolitik på SDU. Jeg tror ikke, at byrådsmedlemmerne ser bort for de unge sådan af ond vilje, men jeg tror, at der kan være en udfordring for byrådsmedlemmerne i og med, at de jo er temmelig ens. De er midaldrende, mange af dem er mænd, og det kan betyde, at det kan være svært for dem at se, jamen, hvad er det egentlig, der optager de unge, og hvad er det for nogle problemstillinger, som vi måske burde diskutere for at engagere de unge. Så på den måde kan man godt sige, at de ser bort fra de unge og de unges politiske interesser. Vi har taget til Vejen for at spørge de unge, om de stemmer ved kommunalvalget. Til kommunalvalget. Altså, der har der strejfet mig en tanke, så umiddelbart så tror jeg, at jeg vil gøre det. Har du tænkt dig at stemme til kommunalvalget? Nej. Har du tænkt dig at stemme til kommunalvalget? Nej. Har du tænkt dig at stemme til kommunalvalget? Nej, det er ikke.